Velkommen til en præsentation af en global forretningsmulighed. Mit navn er Jan Jørgensen, og med denne præsentation håber jeg at inspirere dig og skærpe din nysgerrighed. I 13 år har jeg arbejdet sammen med en del forretningsbyggere rundt omkring i verden. Det er forskellige årsager, at vi alle starter, og det er vigtigt, at du tænker grundigt over, hvad din motivation kunne være. Hvad kunne virkelig motivere dig til at gøre det stykke arbejde, der skal til? Hvad kunne være dit hvorfor? Vi ved alle, at der er store forandringer i måden, vi handler på. Det betyder, at den traditionelle måde at handle på ændres, og detailhandlen udfordres for første gang. 10% af alle kreditkortkøb foregår på nettet, og som du ved, er der langt fra 0 til 10, men ikke særlig langt fra 10 til 20. Nøglen til stabil omsætning er faste leveringer, eller kaldt det abonnementer. På det område er vi helt i front. Det kan siges meget klart og enkelt. Det alle gerne vil nå, er at deres varer kun sælges én gang. Det er hvad hele branchen slås om. Nogle har gjort det i mange år, de er få, men de har stor succes. Lad os se på nogle faktorer om vores forretningsstruktur. Vi er endnu mere tidsvarende end de firmaer, jeg lige nævnte. Vi har ingen ansatte. Vi har ikke noget varelager. Ingen fysiske butikker. Vi kan skabe os en residualindkomst, det vil sige en tilbagevendende indkomst. Varen sælges kun én gang. Din investering, det bestemmer du selv. Den udvikling, vi er midt i via teknologien, gør, at producenten i fremtiden vil kunne sælge deres varer direkte til forbrugeren. Det vil sige, at de fordyrende mellemled vil forsvinde. Nye forretningsstrukturer vil dukke op. Det vil jeg kalde skæve forretningsstrukturer. Mere fleksible forretningssystemer. Hvad betyder det set med forbrugerens øjne? Det betyder, at vi kan købe et bedre produkt til en bedre pris. Kunden kan spare tid og penge. Vi har en partner, som tager sig af de områder, der normalt giver grå hår i hovedet på forretningsbyggere. De tager sig af al forskning, giver os support på alle områder, har varelager centralt i Europa og det fulde ansvar for logistik. Og så vil det betale din provision hver måned til tiden. Du driver din selvstændige forretning. Du rekrutterer nye interesserede forretningsbyggere og markedsfører produktet. De materialer, du skal bruge, er selvfølgelig tilgængelige, så du ikke er i tvivl om din opstart. Vores partner, Nuskin Enterprise, har en ganske normal firmastruktur, som alle andre store virksomheder. De har blot valgt at give os en mulighed for at bygge vores egen forretning i forretningen. Andre vælger agenter, som ansætter sælgere, som så sælger til detailbutikkerne, hvor kunden så handler. Det er det, jeg kalder et lidt gammeldags forretningsstruktur i dag. Nuskin er en børsnoteret virksomhed. Det betyder, at du kan undersøge firmaets økonomi og regnskaber endnu for tidligere år. De har den højeste kreditværdighed fra Dun & Bradstreet. Den hedder i Danmark 3A og i USA 5A1. Det betyder, at vi har en partner, som er gældfri og har stort cashflow. De kan købe eller udvikle det, der passer ind i deres strategi og ambitioner. Omsætningen var i 2009 ca. 1,3 milliarder dollar, skabt uden at stifte gæld og alligevel hele tiden være i udvikling. Firmaet har ca. 150 forskere ansat. Det har fra dag 1 været et af de grundlæggende faktorer, at produktområdet skulle udvikles i samarbejde med topforskere. Sidst men ikke mindst har vi en meget attraktiv afregningsplan, som ikke forfordeler nogen. Lige meget hvornår man starter sin forretning, er alle lige, det vil sige at alle har den samme plan at bygge deres indkomst på. Vores partner har og vil altid have fokus på at udvikle de bedste produkter ud fra deres overbevisning. I divisionen af personlige plejeprodukter er det en enkel filosofi om at bruge alt det gode og ikke noget af det dårlige. Og i divisionen for kosttilskud udvikler vi produkter med naturlige ingredienser, og seriøs forskning beviser, at de holder, hvad de lover. De er altid i front og skaber den rigtige historie i takt med tidens trend og behov. Og der er ingen tvivl om, at vi er i front inden for anti-aging fremover. Det er ikke kun mine udsagn om, hvad firmaet står for. Her er en række eksempler på anerkendelser.
The 2010 Stevie Award for the Most Innovative Company of the Year, with up to 2,500 employees, all other industries, goes to New Skin Enterprises of Provo, Utah. Vores partners vision er at blive verdens førende virksomhed inden for direkte salg ved at skabe større indtjening for vores distributører end nogen anden virksomhed. Med en omfattende samlet strategi, der guider vores indsats, er vi klar til vækst med et solidt fundament, innovative produkter og muligheder i verdensklasse. Og deres mission er at være en stærk velgørende kraft over for hele verden, ved at tilskynde mennesker til at forbedre liv igennem udbyttesrige forretningsmuligheder, innovative produkter og en berigende kultur. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge, om denne information overhovedet giver nogen mening for dig. Hvis ja, er det så forretningen, strukturen, du kunne tænke dig at kigge nærmere på? Eller er det produktet, der inspirerer dig og til at få mere information omkring?